Hej alle sammen, mit navn er Lasse fra Nogear, og i den her video skal vi kigge på, hvordan vi vælger den rette goggle til vores skiferie. Vi skal ind og kigge på forkortelser som OTG, VLT, serfisk og cylindrisk linser og mange andre ting. Du får også nogle tips undervejs, og allerede giver dig det første nu. Lad være med at vælge din goggle ud fra, om den er smart, eller om den har en flot farve linse, som passer til dit udstyr. Selvfølgelig må den også godt passe sammen med resten af dit udstyr, men det er altså vigtigere, at den performer godt og passer til dine behov, så du får den bedst mulige oplevelse. Så lad os springe ud i det. Her på bordet, der har jeg en Oakley Flight Deck, og jeg har en Oakley Line Miner. Og de indeholder rigtig mange af de her features, som vi skal snakke om i dag, og derfor er de kommet med. Hvad du vælger skal selvfølgelig være helt op til dig. Den første feature, vi skal kigge på, det er selve linsen i gogglen. For hvad skal du egentlig at vælge? En gul, en grøn, en blå, en orange eller en lys rosa, som jeg sidder med her. Det kan være rigtig svært, og vi kigger en lille smule på det lidt senere. Men først vil jeg altså lige slå et slag for, at du tjekker, at din linse beskytter 100% mod UV-stråler. Strålerne er, som du måske ved, skadelige. Så hvis der ikke står 100% UV-beskyttelse på kassen, du får hjem eller i producentens tekst, jamen så kig efter det, vi kalder UVA og UVB og UVC. Og hvis der ikke er nogen af de ting, der er opgivet, så lad være med at købe den med den linse. Udover UV-beskyttelse, så har vi også det, vi kalder et VLT. Og et VLT står for Visual Light Transmission og et tal, der er opgivet i procent. Og det fortæller dig altså noget om, hvor meget lys linsen lukker igennem. Så hvis du tager en linse, der lukker rigtig meget lys igennem med ud i høj solskin, jamen så vil du slet ikke kunne se, hvad der sker i din omgivelser, fordi du bliver blændet af solen. Heldigvis så er det her med VLT, det er inddelt lidt mere simpelt i nogle kategorier, som går fra 0 til 4. Så hvis du tager en linse i kategori 4, jamen så vælger du en linse, som har et rigtig lavt VLT, og derfor ikke lukker særlig meget lys igennem. En sådan linse, den er rigtig godt egnet til høj solskin, eller hvis du er højt oppe i Alperne. Hvis du gengæld tager en linse i kategori 0, jamen så lukker den rigtig meget lys igennem, og den er mere velegnet til aftenbrug. Der hvor du nok vil ligge, jamen det er en kategori 2-3 stykker, som er en god gennemsnitslinse til mange brug. Hvis vi skal prøve at sætte farver på det her, jamen så kan man sådan set sige, at hvis vi starter fra kategori 0, så er det en linse, som næsten mere eller mindre er gennemsigtig. Og stille og roligt, så arbejder vi os op mod de mørkere farver. Så kategori 2-3 stykker, det er nok en gul-orange linse, hvor vi deroppe ved en 3-4 stykker, jamen så arbejder vi os mere op mod de brune og de mørke linser. Så hvis du skal ud og stå i høj solskin, jamen så kunne det måske være en god idé at tage en mørkere linse, eller det kan også være, at vejrforholdene ændrer sig, så du har brug for en lidt lysere linse. Generelt så kan man sige, at de orange linser er en god allround linse. Udover det her med de forskellige kategorier, jamen så har vi nogle linser, som kaldes for serfiske og cylindriske. Og serfiske linser, jamen de er faktisk formet fuldstændig som hvis du kigger ind på siden af en fodbold. Den her linse, eller den her Oakley Flight Deck, den har den serfiske linse, og det vil altså sige, at linsen kurver både den ene vej og den anden vej. Hvis vi kigger herover på Line Miner, jamen så den her Line Miner, den kurver altså kun den ene vej. Og det vil altså sige, at optikken er meget bedre i den serfiske linse end den cylindriske linse. Men er der stille og roligt kommet efter det her med de cylindriske linse, og den her Oakley Line Miner, den har altså en stivere frame, så det her med forvrængninger, når du bruger den i skiløb, det er ikke nær så stort, som det har været tidligere. Udover det her med hele udformningen af linsen, hvor den serfiske linse den giver en meget bedre optik, så har vi altså også det, vi kalder en enkelt linse og en dobbelt linse. Og en enkelt linse består sådan set kun af et lag. Det vil altså sige, at når kulden rammer på den ene side og varmen fra de ansigter rammer på den anden side, så har man ofte et problem med dug. Dobbeltlinser til gengæld derimod består af flere lag. Det består af en yderlinse og en inderlinse, og herimellem er en god ventilation. Det vil altså sige, at når kulden rammer på den ene side og varmen fra dit ansigt rammer på den anden side, så får du ikke den samme problem med dug, som du har ved enkeltlinser. Udover det her med linsen, så er det også vigtigt at gøre sig et valg, om man vil have det vi kalder for en frameless design eller med synlig frame. Og herover der har vi det vi kalder en frameless design, fordi linsen er placeret på udvendig side af framen. Herover i den her Line Miner, der sidder linsen, den sidder indvendigt i selve framen. Og det gør altså, at over i den her, der har du ikke nær så stor periferi, som du har i den her, fordi framen er så minimal som overhovedet muligt. Og det giver altså rigtig mange fordele, fordi så kan du se, hvad der foregår omkring dig. Hvor mange linser skal du så have med på din skitur? Ja, hvis du ikke står særlig ofte, så vil jeg mene, at du kan klare dig med en enkelt linse i din goggle. Men hvis du er afsted flere gange eller hvert år, jamen så vil jeg faktisk råde dig til, at du vælger en goggle, hvor du har mulighed for at udskifte din linse, så du hele tiden kan tilpasse dit udsyn efter de vejrforhold.
Du kan jo sagtens have solskin den ene dag og overskyet med snevejr den anden dag. Både i Flight Deck herover og Oakley Lineminer, jamen der har du mulighed for at udskifte linsen, og det gøres på rigtig, rigtig mange forskellige måder. Men for eksempel den her Flight Deck, jamen der popper du den sådan set bare af, og så kan du hive hele linsen ud af din goggle, og så sætte den i igen, så du er klar til at have den rigtige linse til de rigtige vejrforhold, så du får den bedst mulige oplevelse. Nu har vi været lidt inde på det her med dug, og jeg vil altså råde dig til, at du vælger en linse, som har en antidug-belægning på indvendige side. I den her Lineminer, jamen der er Oakley for eksempel kommet med det, de kalder en Inferno-teknologi. Det er en lidt mere avanceret teknologi, som du nok vil bruge, hvis du står på ski eller snowboard rigtig, rigtig mange gange. Og det er en funktion, som faktisk fungerer fuldstændig som hvis du går ud i din bil, og din rude er dugget på indvendig side, og du skruer helt op for din luft i bilen. Så forsvinder duggen simpelthen fra ruden. Udover det her med anti-dug-belægning, så vil jeg altså også råde dig til, at du tager en linse med anti-scratch-belægning. Og det gør altså, at din linse ikke bliver ridset nær så let, som hvis den ikke har en. Og det kan altså være en fordel, hvis du er afsted rigtig, rigtig mange gange. Nu skal du selvfølgelig også sørge for, at ikke bare din linse er godt ventileret, men også selve framen. Og du skal være sikker på, at den har en rigtig god ventilation. For eksempel de her Serfisk linser, de har noget mere plads på indvendig side, og det gør altså også, at den er med til at give en effektiv ventilation. Men sørg for, at der er en rigtig god ventilation i selve framen, men også i selve linsen. Udover det her med god ventilation, så skal du også være sikker på, at den giver en rigtig god komfort. Og det får du blandt andet af en blød frame, men det får du også af de 3 lag skum, som sidder på de fleste goggles i dag. Den jeg sidder med her, jamen, den er afsluttet med en blød flis på indvendig side, som både er antibakteriel, men også er svedabsorberende. Hvis du står i den situation, at du til daglig bruger briller, og du gerne vil have den på inden under dine goggles, så skal du kigge efter goggles, som er OTG-venlige. Og OTG står for Over the Glasses, og det er lidt en beskrivelse af, at der er ekstra plads her på indvendig side af framen. Det gør altså, at du kan have dine briller på inden under dine goggles. Jeg vil dog så lige råde dig til, at du prøver den på sammen med dine goggles, inden du tager afsted på din skiferie. Når du nu bruger din skihjelm sammen med dine briller, så skal de passe sammen. Og det er ikke bare udseende, men dine briller skal altså også kunne være inden for din hjelm. De må ikke sidde og klemme unødvendigt, fordi så bliver det en træls oplevelse at stå på ski. En god bred strop kan også være en rigtig god ting at gå efter. Og det er blandt andet den her, som jeg sidder med her, som er på 50 mm. Det er med til at holde din goggle på plads, hvor den skal, når du står. Men her på indvendig side, på den her og på mange andre, der finder du også en blød silikonbelægning. Og det gør altså, at den har ekstra svært ved at falde af. Den brede strop er også med til at øge trykfordelingen, så det vil sige, at din trykfordeling hen over ansigtet bliver ikke nær så stor, som hvis du vælger en mindre strop. Når det er sådan, du får den hjem, jamen, så skal du selvfølgelig prøve den på, og du skal have en rigtig god tilpasning i din goggle. Så prøv din goggle på, når du får den hjem, så du er sikker på, at den passer dit ansigt, og den ikke sidder og klemmer hen over næseryggen eller ind i tændingerne unødvendigt, fordi så bliver det bare en træls oplevelse at stå på ski. Så prøv din goggles på, når du får den hjem, og vær sikker på, at de passer netop dine behov. Nu håber jeg, at du har fået noget med her fra den her goggles guide, og at du kan gå ud og vælge dine egne goggles. Og hvis du ikke føler dig helt sikker endnu, eller har et eller andet, som du gerne vil spørge mig om, så efterlad en kommentar eller skriv til mig på e-mailadressen. Det skal du være hjertelig velkommen til. Og så håber jeg, at du har fået noget med, og vi ses i nogle af de næste videoer. Det er godt. Hej.